lige ind i den nu? Nej, nu kigger jeg lige ind. Men nu kigger jeg sådan bagved dig. Så er vi tilbage igen. Maj efterskole, de gør det igen og skriver historie, og i den her gang, der er det stykket den rene skære sandhed. I stykket, der møder vi nogle vilde ting, som man kan blive udsat for som menneske her i livet. Forkastelse, vold, incest, en masse vilde ting. Men samtidig så stiller den også det store spørgsmål, hvad er den rene skære sandhed? Hvordan oplever vi sandheden? Hvordan ser vi os selv? Og hvordan oplever omverdenen os? Hvad gør vi, når vi bliver forkastet? Hvad gør vi, når vi oplever smerte i vores liv? Jeg vil ikke fortælle så meget mere om stykket, inden at det er en total vild historie, og alle følelserne kommer i spil. Og jeg vil garantere, at du går herfra og bliver klogere på livet, og hvordan du kan takle de udfordringer, du står overfor. Så kig forbi mig efter skolen her i 2017 til den rene skære sandhed. Hej! Kom ind og se musicalen! Den er mega fed! Er der nogle mega fede skuespillere? Ja. Og nogle gode kostymer og kulisser, det bliver bare... Det bliver mega godt. Den rene skære sandhed. Men jeg forholder den. Du kan godt komme med alligevel. Okay. Så kom med. Ja. Vi vil have alle sammen. Det var godt. Vi ses til den rene skære sandhed. 2017. Maj efter skole. Vi kommer til at dække hele musicalen på de sociale medier. Så følg os på Facebook, Snapchat, Instagram og YouTube. Det bliver fedt.